Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal vi på lejrskole, så lige nu der sidder vi i et tog på vej mod Hovedbanegården, hvor vi så videre skal skifte til et andet tog. Så er vi fandme på Hovedbanegården. Yes, vi er ankommet til Hovedbanegården, og nu skal vi i et andet tog lige om lidt. Så er vi ankommet til hytten i Skærbæk. Sådan. Og lige nu der skal vi bare være her, slappe af. Og så skal vi mødes igen klokken 16 op ved receptionen. Okay, nu er vi så her, og nu skal vi bare hen til der, hvor vi skal mødes. Og så skal vi ud og gå en tur i området for lige at se, hvad det kan. Okay, nu har vi lige spist og er kommet tilbage i vores hytte. Så er der fodbold. Så er første dag altså for noget for en ende. Så nu tænker jeg bare, at jeg går i seng, og så ses vi igen i morgen. Hej alle sammen. I dag skal vi til Tyskland i Flensborg, og vi er på vej i bussen. Så er vi kommet i Flensborg. Nu går vi ind i et shoppingmarked her. Og skal shoppe i nogle butikker. Om lidt der får vi noget mad. Nu har vi bestilt mad. Jeg har en berlinerdøner her, og Malik har også. Jeg er ved taste-testen. Den går jo håndtesten. Så lad os, vi er i Flensborg lige nu. Jeg har lige været derovre i Dønerby. Jeg kan ikke finde ud af at udtale det rigtigt. Men lad os smage på det. Ife, hvorfor har du to profiler? Bare det ikke ind. Så tager jeg bare en god Malik. Det er godt. Så den bestod altså smagstesten, og nu vil jeg også smage. Okay vloggen, nu er vi is. Nu har vi været i Flækgaard og købt en masse slik. Og nu er vi på vej hjem. Og så er spørgsmålet bare, svære mandmeloner er vandmeloner. It was at this moment that he knew. He fucked up. Okay, nu er vi i Superbrusen. Jamen, altså hvad fanden sker der? Så er vi tilbage til camp. Vi har carbonara. Og Ice tea. ice tea med raspberry. Okay, så har vi lige spist. Vi fik kylling i kaj. Det smagte sådan okay. Og nu tænker jeg bare, at jeg skal ned i hytten, og så slapper vi lidt af. Så er klokken 22:30. Og jeg tror, vi begynder at gå i seng om lidt. Så vi ses igen i morgen. Okay, nu har vi spist morgenmad, og vi er lige kørt med den der bus herhen i en halv time her til Rømø, hvor vi skal strandsurfe. Så har vi kørt strandsurfing, og nu er vi i bussen, og nu skal vi hjem af. Så vi får ice cream. Taste test, Malik. Ja, smager godt. Smager godt. Hvad rater du den så? 1-10? Okay, så nu er vi på vej hen for at bowle. Så har vi bowlet, og I kan se resultaterne her. Ja. Og det gik rigtig godt. Jeg fik en strike. Subscribe til Simon! Subscribe til Simon! SOS.dk og Gamer Simon! Gamer Simon! Gamer Simon! Gamer Simon! Skete der, Malik? Hvad skete der? Blev du angerbreaket af Simon? Så vlog, nu er det altså sent, det vil sige, at nu går vi i seng, så ses vi igen i morgen. Okay, nu har vi spist morgenmad, og jeg har lavet en madpakke til dagen, og så om lidt, der skal vi ud og klatre. Das ist numsegræs. Så er vi kommet til High Park i Sønderjylland, hvor vi skal klatre. færdige her i High Park i Sønderjylland, og nu er vi på vej hjem.
Og 24 timer i en skraldespand. 24 timer i en skraldespand. Okay, nu er altså det sidste dag, vi har her i Skærbæk. I går aftes, der var vi i svømmehal, det fik jeg ikke lige vlogget, det glemte jeg. Nu der er jeg i gang med at støvsuge her, og så skal vi være ude klokken 10. Den er 9:10 lige nu, så vi har stadig lidt under en time, ja 50 minutter, hvor vi så skal lige rydde op, gøre klar, gøre rent, pakke, I ved, ikke? Nu sidder vi her på Skærbæk-centret og venter på, at vi kan komme ud i stationen. Nu er vi her i toget, tæt på Frederikssund station, og så er vloggen her ved at være ved vejs ende. Så er der ikke andet end at sige tak fordi I så med. Og ja, vandmelon smager af vandmelon. Ja, det gør.